Hvad så alle sammen, og velkommen til denne video. I den her video vil jeg vise jer, hvordan jeg laver mine thumbnails. Eller hvordan man laver thumbnails. Og det gør man simpelthen ved at gå ind på picmonkey.com. Så skal I trykke på den, der hedder design. Design. Og så kan I gøre det her, hvor I kan komme herind. Så kan jeg for eksempel gøre sådan her. Hej, du er blevet udvalgt. Så kan I gøre sådan her, hvis I nu skal have Minecraft guld, for eksempel, så skal jeg, eller bare Jeg deltager i vores anonyme spørgeundersøgelse. Minecraft Gold, så kan vi prøve, for eksempel, nej. Vi kan egentlig godt lige så godt bare bruge den der. Ja. Okay, Minecraft Gold. Så har man den først. Så er den her. Så er den sådan her. Nej, vent. Det gør vi ikke. Vi tager et andet et. Ja, I går ind. Så kan I for eksempel tage YouTube, logo. Og så går vi ind på billeder. Så tager vi den der. Så tager vi den. Så gør jeg sådan her. For eksempel gem billeder som billeder her. Gem. Så går I ind på herinde igen. Eller altså det er bare, jeg laver bare lige en hurtig formel. Vi kan vælge vores baggrund her. Min den skal være rød. Og så skal jeg apply. Jeg tror det var inde på. Nej, det er ikke. I hvert fald ikke herinde. Sommerfugl. Ja, sådan her. Så tager I jeres YouTube logo. Big boy. Og så gør vi sådan her. Så kan jeg lige gå herind og gå ned på. Så går jeg ned på draw. Den her, den skal på fuld, og den skal være sådan her. Sådan, og så skal jeg hvid. Så kan man sådan lige få det til at lyse lidt op. Wow, yeah! Swag. Så kan vi lige add lidt tekst. Apply. Så er bare den her, nej. Areal black af tekst. Så har vi den. Den skriver sådan her. Sådan laver jeg. Så kan vi bare lige tage en til. Put your hands in my bra. Sådan laver jeg. Der skal lige lidt mere på. Sådan laver jeg. Mine. Det går ikke det der. Så. Jeg er mine. Var der ikke også så en her? Så, der var den.
Og så skal det bare være mega big skrift her. Så den laver jeg i mine thumbnails. Nej. Okay. Så. Og så kan man også få den til at lyse op. Hvis det skulle være. Men det behøver ikke være det. Så skal vi få den til at lyse op i sådan en her farve. Yeah. Så. Og jeg skal huske, hvis I skal lave det sådan, så det lyser, så skal hardness være nede på den nederste. Fordi hvis man tager den på fuld, så bliver det bare sådan her. Og det synes jeg ikke, I skal gøre, fordi det kommer bare til at blive grimt. Så det er meget bedre at gøre sådan her, så det bliver sådan som spray. Og så, når jeg føler, at min thumbnail, den er... Okay, det skal jeg ikke have. Det skal være mere... Så. Ja. Nej, det skal ikke lyse op sådan der. Så når jeg synes, den er færdig, så trykker jeg save. Og så er det bare at kalde den for noget. Ups. Nå. Men så er det, hvor I kan kalde den for noget. Så går I ind på YouTube. vi tager bare lidt, og så kan I gå ind på så går I ind på skaberstudie. Og så kan I vælge den film, I vil. Så kan man trykke redigere på den, og så kan man give den thumbnails. Men det er rigtigt, de skal gøre det, før I kan det. Der er sådan en her, der hedder tilpasset miniatyrbillede. Den skal være grøn. Og hvis den ikke er grøn, så kan man trykke aktivere, som der er der. Og som jeg viste her i starten, så skal I finde det der betjeningspanel, det heroppe. Det er så meget heroppe, betjeningspanel. Ja, og så trykker jeg bare redigere. Og så kan man sætte den ind. Det var bare min lille hurtige tutorial, hvordan I laver en thumbnail. Altså, jeg kan ikke lave Minecraft thumbnails. Det er bare lige sådan en, som jeg har hjemmeside, som jeg har fundet. Så jeg vil sige tak fordi I så denne video. Husk at subscribe på min kanal. Og så ses vi i næste video. Hej hej.